altid set frem til min sommer herop. Gense alle dem, jeg kender. Du kan ikke bare komme og gå. Jeg bliver vanvittig. Vi ses, når du har fået talt med din kone. De skal være brevkasseredaktør. Det er alle sammen husmøder, der føler sig overset. Ja, det synes jeg, man kender. Spørg fru Weisse. Det her, det er herr Serup fra Amerika. Hvor er det venlige mennesker alle sammen? Han har bygget alle skyskrammer. Du vil bygge i Amerika? Ja, selvfølgelig vil jeg det. Overskud, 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 overskud. Da de fortalte, det var dig, der skulle se de scene, tænkte jeg, det kan kun blive godt. Det er en hån mod mig. En udbrændt kunstner. Det er jo sådan, at direktør Conradsen, han ser på mig. Uwe er din far. Reglerne gælder for alle. Også for en dansk pige, som er blevet glad for en tysk officer. Badehotellet, den sidste sæson. Premiere søndag 3. marts på TV2 og TV2 Play.